Baller af stål. Det er mit mål. Badminton er lige seng, men man kan godt få ondt i ben. Baller af stål, det er vores mål. Vi kan lide at vinde pokaler, vi har næsten ingen rivaler. Baller af stål, det er vores mål. Tag din catcher, tag din bold, skider og spiller som et hold. Vi er både piger og drenge, og ingen af os er særlig bange. Bange for hvad? Edderkopper. Bange for hvad? Edderkopper. Det var vist ikke lige det, vi havde aftalt. Baller af stål, det er vores mål. Pas på, der er noget du skal nå. Badminton i TFBK. Giv os mads, det kan gøre næst. Men når det bliver nemt, så bliver det glemt. Tab og vind med samme sind. Badminton kan gøre dig blind. Altså hvis du får bolden i øjet. Baller af stål, det er vores mål. Vores træning den er super fed. Vi kan blive ved og ved. Vores træner siger at vi skal skride når vi har strukket ud. Men vi vil jo så gerne have baller af stål, for det er vores mål. Hvis du vil gå til badminton, så skal du lige lytte en gang. Badminton er lige sag, men du kan godt få ondt i bag. Baller af stål, det vil blive dit mål. Du vil måske vinde pokaler, måske ikke få nogen rivaler. Baller af stål, det vil blive dit mål. Hvis du vil gå til badminton, så skal du nok blive god en gang. Baller af stål, det vil blive dit mål. Vi kan lide at spille badminton. Mandag og torsdag går vi i gang. Når jeg siger baller, siger I er stål. Baller af stål, baller af stål. Når jeg siger baller, siger I er stål. Baller af stål, baller af stål. Badminton er super fedt. Det er bare et kæmpe hit. Baller af stål, det er vores mål. Vi er både hold 1 og 2, og vi har alt hvad vi skal bruge. Træner, sko, ketchup med bro. Det er alt hvad vi skal bruge. Baller af stål, vi har nået vores mål.